Hvad er I for et par skvatmikler og skidesprællere? Bare der sker det mindste smule, så giver I op. Åh, det vil jeg nok sige for fanden, ikke? Du står i lort til halsen. Rykker fri! Er I helt klar over, hvad det her drejer sig om? Og jo, det drejer sig om, at de andre har både millionerne og filmen, og kort sagt har taget røren på dig igen. Tid stille! Det drejer sig ikke om mig. Det drejer sig også om jer. Om os alle sammen. Det drejer sig om Danmark. Ved I, hvad det er for en film? Er I klar over, hvorfor der er nogen, der vil betale 100 millioner D-mark for den film? Er det en pornofilm? Frøvl! Det er generalplanen. Generalplanen for Danmark.